Og nu har vi fået besøg af Sky, som for nylig har vundet en international pris i deres samarbejde med Lidl. De har vundet i kategorien Frozen Foods. Og Martin Jørgensen, du er jo den ene halvdel af grundlæggerne bag Sky, det er sammen med din kone. Velkommen til. Tak skal du have. Og tillykke med prisen selvfølgelig. Hvad betyder det at have været med til at udvikle et produkt, som... ja, det er jo Lidl, der har vundet den egentlig, men det er jo jer, der har været med til at udvikle det, men... Og har været med til at udvikle sådan et produkt her, der har gået hen og vinder en international pris. Hvad betyder det for jer? Jamen, det betyder det rigtig meget, fordi hver gang, at det lykkes at udvikle noget, som der bliver lagt mærke til eller får en anerkendelse, så er det jo en reference at have, som kan hjælpe en videre i de samarbejder, man ellers går ind i. Så. Jeg kunne godt tænke mig at vende tilbage til prisen lidt senere, men jeg kunne også godt tænke mig at måske lige at tage den et par år tilbage, fordi ja, Skarøis har jo eksisteret efterhånden rigtig mange år hernede i det sydfynske, men I har jo rigtig mange samarbejder, ikke kun herhjemme, men også ude i den store verden. Så kom der en coronakrise her for nogle år siden. Hvad havde den her betydning for jer? Jamen, den var jo lidt skelsættende på den måde, at vi har specialiseret os i specialhandel, så det at levere til flyselskaber, museer, specialhandlere, de var alle sammen lukket under coronaen. Og det, dermed så havde vi ikke så meget at lave i rent forretningsmæssigt. Så vi brugte tiden på at få lagt en strategi, hvordan vi gerne ville videre med vores forretning og i virkeligheden også vores liv, fordi det er jo også vores liv. Det fylder jo vores dag hver eneste dag. Og så vi fik lagt en plan for, hvordan vi gerne ville kom videre efter coronaen. Og en af de ting, som vi gjorde, det var, at vi ligesom hjemtog vores identitet som det, vi i virkeligheden føler os som. Altså en udviklingsvirksomhed, men tilknyttet produktion og ikke omvendt. Og det er jo så det, der åbner op for, at man går ud i samarbejder. Det er det, som der er vores strategi, det er at vækste i samarbejder med andre. Ja, for det er noget med, I havde jo faktisk allerede tænkt et samarbejde med måske endda Lidl ind, og så var det, de henvender sig til jer? Ja, det var fordi, vi kunne se, at der kunne være en profil i det, som der så... Altså, det havde vi jo ikke noget med at gøre, men der var så et match, hvor Lidl havde planer om at lave en ny private label-serie, altså en bid af Danmark. Og der havde vi tænkt et produkt ind, der kunne passe i den... kategori, vi så ikke vidste, at de arbejdede med, men for at vi kunne se, at det ville være fornuftigt i Lidls markedsføring, at de havde nogle flere danske produkter med ind, så de ikke, fik en profil som Aldi, som jo forblev og blev en tysk kæde, hvor Lidl jo er en tysk eget kæde, men med et dansk image også. Ikke? Og nu, når I så allerede har gjorde jeg nogle tanker om et muligt samarbejde med Lidl, og de så også henvender sig. Hvad gør det for processen i at så skulle samarbejde om at komme frem til det her endelige produkt, og så ender med at vinde den hensynsnale priser? Jamen altså, det var jo et godt match for starten, fordi vi havde jo fælles intentioner, og det gjorde, at vi kom rigtig godt fra start, og vi var rigtig fint på bølgelængde med hinanden. Altså, så vi synes, det har været en rigtig god proces, og den dialog, der har været, det har været ordentlige mennesker i Lidl, som man jo som lille virksomhed kan være bange for, om det man ligesom bliver dunket i hovedet af en stor virksomhed. Men de har virkelig haft en god ordentlig adfærd og konstruktiv tilgang til, altså det er jo virkelig dem, der kom og gerne ville have noget til at fungere. Så jeg synes, at de har klippet en hæl og hakket en tå lige så flot, som det nu skulle gøres, ikke? Og det har vi selvfølgelig også prøvet at gøre. Kan du så godt fortælle lidt mere om det her produkt, I endte ud med? Hvad er det for en is? Jamen, det er en mælkeis, og det er jo sådan noget, som man bruger meget sydpå i Italien og sådan noget, ikke? Men det synes vi, der manglede på det danske marked. Og det, at det er en mælkeis, det gør det så samtidig muligt at lave noget til den dagligvarehandel, fordi mælken er væsentligt billigere end fløden. Men når det er lavet som et ordentligt produkt, hvor der ikke bare er pumpet en masse emulgator, stabilisator og alt for meget luft i, og man bruger rigtig vanilje i stedet for vanillin og en lille smule vanilje, så der kan stå vanilje på etiketten. Altså, det her det er 100% vanilje og en ordentlig
god kvalitet mælk og legeret med æggeblommer. Derfor så får den jo en helt fantastisk god smag. Og der er jo ikke nogen, der er i tvivl om, at det er ægte vanilje, når de får den. Og det er det, vi vinder på. Og kan du godt fortælle mere om, altså i forhold til, når I for eksempel laver is til Singapore Airlines, som vi også har samarbejdet med, og så kontra den her, jeg lavede til Lidl. Altså, hvor stor er forskellen også i forhold til det at producere den? Ja, altså, det er jo selvfølgelig forskel på bægerstørrelsen, ikke? Men det er meget det samme. Altså, Singapore Airlines, de siger også, at nu kunne vi godt tænke os at have et nordisk tema i år. Og så skal vi komme med nogle nye udgaver på nordiske smage. Og et andet år, så vil de have noget, der er asiatisk tema eller noget helt andet. Og det skal vi jo hele tiden prøve at kunne tilpasse, så vi kan være relevante for sådan nogle store samarbejdspartnere, så de ikke bare griber en eller anden nem og billig løsning med at købe et eller andet uhyggeligt standardprodukt, ikke? Og det er jo European Supermarket Magazine, som står bag den her kåring, hvor I så er gået hen og vinder for Frozen Foods. Giver det også lidt ekstra blod på tanden? Nu siger du så lige, at vi også gerne vækste i forhold til samarbejdspartnere. Det må også give ekstra blod på tanden om, at jamen, det skal vi da bare ud og gøre hurtigst muligt nærmest. Jamen, sådan har vi det. Altså, det er ikke klart, at vi har mange tanker om mulige samarbejder. Og det er også lidt en erkendelse af vores styrker og svagheder. Vi oplever og synes selv, at vi er måske nogle af de bedste til at udvikle nye produkter. Men vi har en svaghed på vores salg og markedsføring. Det er ikke noget, der interesserer os ret meget, og vi vil egentlig helst lave det, vi er gode til. Og så samarbejde med nogen, som er gode til salg og markedsføring, distribution i højere grad, end vi er, det giver jo et helt fornuftigt match. Ikke? Og det gør også, at vi kan komme ud med nogle produkter, som måske ikke passer ind i vores sortiment, men er gode produkter, der passer til nogle andre. Ikke? Og nu står vi så her, vi er kun lige i starten af 2023. Hvordan ser foråret og 2023 som helhed ud for jer nede på Skyvis? Ja, det er svært at sige helt, ikke? Vi har været bekymret for den her recession og de højere energipriser og alt sådan noget. Heldigvis har vi jo så lavet en grøn cirkulær omstilling, så vi for 2 år siden reducerede vores strømforbrug med 65%. Den anden del er, at det faktisk ser ud til, at der kommer nye kunder af sig selv allerede her i januar og februar måned. Så den frygt, vi måske har haft for, om det kan lykkes, den håber jeg, den ikke sker. Ja, for jeg tænker nemlig også, altså netop når man har også et år med corona, netop, altså I har samarbejdet med flyselskaber og restauranter, café og så videre, der må netop også have været en stor frygt for, jamen okay, kan de overhovedet komme igennem de her hårde år, eller må de dreje nøglen om? Altså, så man er vel også lidt bange for, jamen ender man med at ryge for langt tilbage i forhold til at skulle bygge noget op igen? Ja, men det er også det, vi er bange for. Det er faktisk først sidste år i år, at de kunder, de går konkurs, nu de skal betale coronalån tilbage og sådan noget. Så vi har faktisk haft en del kunder, der er gået konkurs, og heldigvis så har det været nogen, som der er lukket i tide, så de ikke har, har været store omkostninger for deres leverandør og sådan noget, så de er lukket på en ordentlig måde, ikke? Dem, der har kunnet det. Så vi har ikke haft de store tab, men vi har jo tabt en del kunder på det. Og der håber vi jo så, at der kan komme nye til, og at dem, der har været så ulykkelige og måtte miste deres forretning, at de får en chance for at komme godt videre igen, eller få mulighed for at starte op igen. Det ved man jo ikke. Det håber vi i hvert fald, at de alle sammen kommer godt videre. Og Martin, vi er også glade for at høre, at I trods alt også ser lidt lyst på fremtiden også, og ser frem mod nye samarbejdspartnere, og igen, stort tillykke med den her internationale pris, som I har fået sammen med Lidl. Og tak for besøget. Tusind tak, og tak fordi jeg måtte komme.